Er det hele 70 kroner? Ja, det er. Jeg spørger bare over, hvis der var opdager. Så må jeg også hellere have en ekstra sæd. Så der er vel en skydeplads over det. Og så får man også til at skyde nogen omkring. Ja, det plejer at gå det. Har du noget ammunition i 32? Det har jeg heller ikke, nej. Jeg tror jeg har en enkelt tilbage, men det er jo ikke nok. Du skal have 2. Men ellers har du brugt den hele? Jeg har slet ikke brugt min. Og så skal jeg skyde 9 mm bagefter. Prøv lige at se, hvad der ligger i den grønne kasse derinde. Ja, men hun har fået de sidste 2 år. Nej, hun tog ikke nogen alligevel. 2 ved sten, ikke? Jeg ved ikke, hvad der sker. Og så 9'eren til sidst. 9'eren. Ja. Ja, jeg ved heller ikke rigtig, om jeg skal skyde 9'eren eller 32. Skyde det helt. Ja, det skal det. Fordi jeg kun skudt en gang nu. Så går godt nu, der er masser af tid. Ja. Ja. Jeg er lige sikret, at jeg har mine magasiner på plads fra før. Sådan. Den kan ligge der. Giv du dit ud. Du kan jo lige så godt gøre det klar. Sådan. Du finder lige en standplads. Ja, hvad standplads vil I have? Det er begge en, der er ledet. Ja. Annette, hun står på sin plads. Plads, nummer, negner, betal. 12,30. Så jængser den. Jeg jængser den, ikke? Den er dejlig, nu. Den er meget, meget lækker. Han gider den godt. Det er spændende. Den har ikke været ude i skabet et halvt år. Så er den lige sprunget ud. Ja. Men jeg vil ikke. Jeg har lagt den væk. Ja. Prøv at have mig. Det er ikke den, jeg bliver brugt først. Jeg har en mere klumpen så lidt til højre her, så vi skal have nogen over på... Hvad skyder du med 2 sammen? Du sagde det her. Skydningen her begynder om 1 minut. Jeg siger så klart, at så mange skud på de skiver, og så meget. Det er pistolen. Ja, det er. Anlæg høreværn. Gør klar til første serie. 5 skud i øverste skive på 20 sekunder. Lad. Er skytterne klar? Har vi nogle pladser noget sted? Eller ligger de heroppe? Nej, den er vist okay. Gør klar til 4. serie på 5 skud i øverste skive. Genladning 5 skud i nederste skive på 30 sekunder. Lad. Er skytterne klar?
Skytten på bane 7. Rød 3x9, 8. To gange kryds. 3x8. Kryds, rød. Negne, 8. Nej, så vil jeg godt have doren i den der. Det er helt sikkert. Ommarkering. Kryds, rød, rød. Negne, 8. Måske. Tak så. Hvad skal der nye skiver på? Lad. Det er nemlig alle, der er opmærksom på det, ikke? Ja. Ja. Så er det 5 minutter, så er det 5 minutter. Så 1 på 10 sekunder, 1 af hver de 5 øverste. Og 1 i hver de 5 nederste. Så har du skudt den færdig. Så skyder du 1 på 20 sekunder. Lad.